Så er den på fiskesøl af. Det er sådan en sø, man betaler for at fiske lidt. Ligesom en put-and-take-sø. Man kan fange noget, ja, nogle forskellige catfish, fisk og noget kæmpe gourami og sådan lidt forskelligt her i. Karper og sådan noget. Så ja, det er planen, ja. Skal det mest af dagen bruge til dag. Jeg skal give sådan noget her. Sådan lige for at vide, for det kommer måske, jeg ved det ikke. Okay, så er vi i gang her. Jeg har fået sådan en stang her, og så en lille prop. Der ser sådan en krog. Og så mading, det er sådan noget som, nærmest ligesom noget ground bait-agtigt noget her. Så former det sådan her. Altså mindre klumper så rundt om krogen. Så det skal nok blive spændende. Det koster sådan 100 danske kroner for en dag. Så det er overhovedet ikke galt. Og han siger, der er mellem 7 meter ude i midten. Og så er der mellem 1 til 2 meter her, inde ved kanterne-agtigt. Så det er faktisk en dyb sø alligevel. Og ja, super flink at vise, hvordan det er der. Og man kan altid bare skifte stænger og taktikker det, hvis man det er det, man har lyst til. Men nu tænker jeg, at jeg starter lige med noget prop. Bare fordi det er sjovt og hyggeligt. Og ja, det er ikke fordi det er bedste grej. Det er så en lille størrelse. Hvad er det? 500 hjul. Lille størrelse 500 hjul og sådan noget. Ja, 0,20 flat lige måske eller sådan noget. Og så, men ja. Jeg har også sådan en snak med, hvis det er, så kan jeg altså bare prøve at høre, hvis det er sådan. Men det er sjovt bare lige at prøve det her. Så kan man også se en slange, der har en tur igennem søen nu her. Kommer lidt for meget herover, synes jeg. I forhold til, at jeg har bare tør, eller klipklapper. Lige den op, så vi er klar. Okay. Så gør jeg gennemudhug, tror jeg. Ja, fisk. Ikke en kæmpe, tror jeg ikke. Jeg skal bare lige finde ud af, hvordan det her bremsesystem det fungerer. Så er der sgu fisk på. En tilapia eller sådan et eller andet agtigt noget i det stil. Det er ikke helt, man bare lægger den her på. Turen første fisk. En tilapia. Turen første fisk her. Her er der ikke noget, der har landingsspot eller noget, så her. Der ligger den så bare på det her. Men ja. Nå, men så fik vi da dagens første fisk i dag. Jeg er ikke helt sikker på, hvad det var. Om det var en tilapia, jeg synes jeg ligner, men jeg ved ikke, om det er sådan en egen gourami eller hvad det hedder. Sådan, det kunne den også godt ligne lidt. Sådan, jeg har ikke helt styr på de fisk, der er her i. Så ved jeg, der er nogle af de der giant gourami og wow, jeg slapper af. Og så er der nogle catfish og nogle karper og sådan lidt, men jeg har ikke helt 100% styr på. Det må være lige at sige. Nu får jeg besøge en hane. Fisk. Det er faktisk en lidt bedre fisk. Så er lige. Her er sådan. Det er på det her. Den kæmper bedre end den før. Det er samme slags sagtigt. Så var der en fisk, og den måde de gør det på her, det er, at de altså bare tager den sådan her. Ja. Den får også komme tilbage igen. Så prøver jeg lige at køre med min egen stang nu, og ja, stang og hjul. Og så har jeg smidt den ud på bunden herude. Omkring bare sådan 2 bly, og så en lidt større krog, og så bare det der mading, der de bruger der. Så prøver vi lige at se. Okay, jeg ligner virkelig en idiot med at have GoPro i panden. Nå, men nej, jeg skal ikke så meget. Jeg har fanget 2 små fisk indtil videre. Ja, der er en anden, der har fanget slidt også sådan
ellers så skal der ikke så meget. Det er meget hyggeligt sådan. Stille og roligt. Det er ikke fordi det er sådan noget speciel oplevelse eller noget sådan, men det var sådan. Altså det kan man så hen på at fange store fisk, eller trofæfisk eller noget sådan på den måde. Det er bare sådan, ja, meget hyggeligt ellers. Ikke så meget at sige om det sådan. Der er masser af fisk i hvert fald. Sådan og sådan. Plasker. Gider dem bare ikke bide. Så lykkedes det også. Jeg fandt lidt større på vist. Bare nettet af det. Nettet her. Sådan en Megan catfish. Kæmper nok godt. Så også på den er ved at være klar nu her. Jeg var den ikke helt. Kæmper skam godt. Jeg tror det er sådan en måtte. Der er ikke noget. Bum, bum, bum. Bum. Den får friheden igen. Hej, så kampen. Så er jeg taget ud i en anden fiskepark her i Thailand, hvor herude er der mulighed for blandt andet at fange redtail catfish, og der er mulighed for at fange alligatorgar, snakehead, alt muligt. Mit setup, det er ikke simpelt. Det er faktisk bare noget, ja, jeg for enden, der har jeg sådan noget, ja, lige lidt sådan noget metal wire noget, det er bare lige fordi alligatorgar, de har ret skarpe tænder. Så har jeg bare en krog på, som en krog er på, og så har jeg faktisk bare sådan nogle cocktailspølser med fra 7-Eleven med. Og så bare de 2 små bly, altså sådan nogle bare klemmebly. Og så er det faktisk bare kastet ud, og så bare vente. Og så kommer der forhåbentlig snart noget. Tester lige har hoppet herude og herude. Og så har jeg min tillæg herude. Og der er også lidt ringe og sådan noget. Okay, vi har nu så fået nogle flere stænger. Jeg har 1, 2, 3, 4, 5 stænger i vand, og så har jeg en, jeg kan stå og spinde med også. Ja, nu kommer jeg bare med en masse stænger. Og så har jeg fået nogle sådan nogle ordentlige rejer her på den her størrelse her. Som jeg også bruger. Sådan nogle rejer her. Pænt store også. Og så er det bare at smide dem ud på bunden, og så at vente. Og sådan der er nogle ordentlige, pænt store alligatorgar, der kommer op en gang imellem lige. Så dem vil jeg gerne prøve at have fat i en af. Mens
til venner har jeg også altid lige sådan en kat her, jeg lige kan nyfte lidt med. En meget kælen kat. Han går og brokker sig lidt, når den ikke lige bliver kælet før. Der var lige noget ved den her lige før. Måske er det stadigvæk. Okay, prøv den kommer helt hen nu. Der er stadig fisk. Den er bare svømt imod mig nu. Ja, der er fisk. Ligner en bass af en eller anden art. Jeg synes, jeg så et net før et eller andet sted. Så var der en første fisk her. Jeg har ingen idé om, hvad det er for en art eller noget som helst. Den har slugt krogen ret dybt. Jeg skal lige finde ud af, hvad jeg gør. Nu begynder det at tordne ret meget, lyder det som om. Altså, jeg er stadig ikke helt blå himmel det her. Men jeg kan høre noget torden. Det kan man sikkert så godt, når man fisker. Det må vi se, om der kommer et eller andet kæmpe tordenvejr ind over os. Eller hvad der gør. Det skal nok blive spændende. Der er det mindste tag over mig her. Jeg skal i hvert fald lige skal vi stænge det op, i hvert fald hvis det er. Jeg skal bare håbe på, det er en eller anden hurtig by. Okay, det er sikkert, den siger faktisk, at vi skal begynde at lyne og tordne om 3 timer, ser den. Så det skal nok blive spændende. Også fordi jeg er sådan 10 km væk fra byen eller sådan noget. Og det med grab kun sådan, så der er ikke så meget, fordi jeg kører så mange herude sådan. Men altså, ja, så må jeg bare lige i tørvejr, så bestiller jeg et eller andet, forhåbentlig bestiller en anden bil, der er taxa eller andet, der gider komme og hente mig herude. Og så må jeg bare sige det, hvis det er. Men det ser jeg på til den tid. Nu ser jeg i hvert fald, at det forbliver tørvejr, og der kommer en masse fisk. Det virker umiddelbart som, at jeg lige var et eller andet ved den her lige før. Ja, så er det også. Ja, der er helt sikkert fisk i hvert fald. Nu får det med glad sammen. Det er ikke så godt det. Det samme som jeg fangede tidligere. Nå, det var så anden fisk. Ja, og så har jeg så lige fået serveret sådan frisk kokosnød her. Det er sådan farm-agtigt herude også, eller sådan det her masse frugttræer og sådan noget også sådan herude. Og så, ja, så kommer lige med sådan en frisk kokosnød, han lige har plukket ned af træet. Men det er ikke så meget for kokos. Den er faktisk fint nok. Okay, der er lidt eftersmag af kokos. Surprise, den kokosnød. Ja, det smager faktisk fint. Men ja, 2 fisk indtil videre. Og ja, de 2 fisk, som jeg har fanget, hedder vist barramundi eller sådan noget af den stil. Ja, eller en abor-art-agtigt. Så som jeg lige kunne forstå det, læsensagtigt. Så det er en eller anden slags abor, asiatisk abor, kæmpe abor, noget i den stil. Ja, den har fået 2 nu. Så går turen mod båden nu. Jeg må få lidt salt grader der på båden. Og så vandet det bare sådan helt klart.
helt fladt nærmest. Nærmest ingen bølger, så ingen der bare håber, det er hele vejen ud. Fun like this? Yeah, double strike. Yeah. What you got? Yeah, bro, double strike, bro. Mahi, yeah, bro. You. Den fisk her, Mahi vi er på nu her. Den har jeg, det var den jeg gik efter i Mexico, og så det var den jeg gik efter på Maldiverne. More stronger. Strong. Yeah, mine is going over here as well. Yeah. Don't worry. Yeah. Oh yeah, man. You. Yeah, sorry. Give me your line, please. Yeah. Please. You. Line. Yeah. Woo! You. Take video. Yeah. Yeah. Can you helping her? You want to helping or not? You want to help her or not? Bro, can you open this, please? Open this. Open. Jauh banget sama sekali. Open, please. Yeah. Open, yeah. You. Yeah, how strong you are. Go. Come on, Lad os strong, næsten ende. Lad os næsten ende. Fang ind deres... I don't know about you. Huh? Oh, it's alright. It's alright. It's like... It's not good. But don't out. Wait. Wait, Mom. I'm ready. You want it? Alright, go. Ja, bare slip, jeg har den her. You need help? Do again. Go. Hvad? Altså, jeg kan kalde den her steg. Altså, ja, så ikke mere. Hold op her. Line one. Line. Open, please. Open. Congratulations. Ja, tak. Så lykkedes det mig endelig at fange mig. Og vi fik en double hook, så vi fik begge to en. Fuck, hvor fedt. Og det var sådan den første fisk, du kan huske, du har fanget. Ready? Ja. Yeah. Baby. Ja, baby. Yeah. En lille mig på.
Sjovt, hvor meget de hopper sådan. It's okay, it's okay. Just leave it there. Yeah. Just leave it. No, I mean. You just try. Oh, wait. I don't need this. Because the mom's under the water. Yeah. Oh, come now. Oh, try with this.